Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne sko fra Gabor. Jeg vil fat i en rigtig flot sneakers, lavet karregul ruskin og holdt helt gul over det hele. Smart lille detalje med striberne her på sålen. Og sålen er lavet i et EVA-materiale, der er dejligt stødeabsorberende, og så er der sat gummi hele vejen nedunder, så man står ordentligt fast og har en dejlig blød, fleksibel sko. Skoen her er med det, der hedder en VDG, det vil sige, den har ekstra vide her hen over bredden. Så er der snørebånd i, som man kan justere. Når den er justeret, kan man egentlig bare bruge lynlåsene, når man skal ind og ud, og det er ret nemt. Den har en aftagelig indlægssål i skind, så man også kan lægge sin egen sål i, hvis man har en specielt lavet sål. God idé lige at imprænere den her indbro med en god ruskinsimprænering, og så en gang imellem give den noget ruskinsopfrisker for at pleje skindet og bevare den flotte gule farve. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.